så min sidste video, så sagde jeg, at jeg var træt af det danske vejr. Det regnede, mens jeg var ude at filme. Jeg vil væk, jeg vil have mere sommer. Og der var nogle få, der gættede, hvilket land jeg tog til. Og så var der min ven Fætter Knorhård, der gættede på, at jeg tog til Næstved. Det er rigtig nok, vi tog sydpå. Jeg er nemlig i Barcelona lige nu. That is fast. Den her udsigt. Det er så fedt at være i Barcelona. Vi er såret, vi har skatet hele dagen, det er mega fedt. Og vi har fundet vejen ned til det her W Hotel. Et utroligt flot sted i Barcelona. Ja, vi er egentlig bare chillet lidt, og nu tror jeg, vi skal tilbage på hotellet, og så kan jeg vise jer mit crib. We'll be right back.